Vi sidder her i et fysiklokale i Herning, og jeg er egentlig så glad, fordi jeg synes, det er så fint, at elevorganisationen tager sagen i egen hånd og siger, at nu vil vi altså have en ordentlig skole. Det er så vigtigt, at I gør det selv, og vi bakker jer op i SF. Vi bruger mange kræfter på i SF at få et program igennem, hvor vi godt vil sikre nogle ordentlige fysiklokaler, og nogle ordentlige toiletter, og nogle ordentlige gymnastiksale, og nogle ordentlige faciliteter i vores skoler. Det er en af de ting, vi slås for. En anden af de ting, vi slås for, det er at sikre, at vi får nogle skoler, hvor der ikke er så mange elever i klassen. Vi vil helst kun have 22, så man kan nå at hjælpe den enkelte. Og det vi vil som det tredje, det er at sikre skoler, hvor der er hjælp til børn i 1. til 3. klasse i form af tolærerordninger, så lærerne kan nå rundt om den enkelte elev. Det er det, vi gerne vil, og derfor er det rigtig dejligt at se, at I nu tager sagen i jeres egen hånd, vil lave en konference og siger, nu vil vi altså insistere på at få en ordentlig skole. Det er så vigtigt, at I selv gør det, og I har SF's fulde støtte til det i gang med.